Hej, jeg hedder Otto Berner, og med denne video søger jeg stillingen som klassementor på Gentofte Gymnasium. Jeg blev rigtig tiltrukket af det her stillingsopslag, fordi det skinner igennem, at I gerne vil have en, der er god til relationsarbejde. Jeg overvejede derfor at strukturere den her video ved at fortælle lidt bredt om mig selv, men da jeg læste rubrikken om dig, tænkte jeg på, at de 4 ting, som I søger i en kandidat, dem har jeg alle sammen lært på mit tidligere arbejde, hvor jeg var underviser på specialskolen Basen på Østerbro. Så den her video vil handle om, hvad jeg lærte på det job. I skriver, at I søger en, som ved, at alle gør det så godt de kan, når de har det rette rammer. Vigtigheden af en elevs rammer lærte jeg, da jeg arbejdede på netop den specialskole. Jeg var ansat der i 7 år. Jeg startede i et fast skema og fortsatte på deltid, da jeg startede på mit studie. Jeg har lykkedes og fejlet utallige gange, og det har alt sammen gjort mig til en god formidler og mentor. Jeg arbejdede primært i udskoling. Jeg lærte også at formidle på vidt forskellige måder, for al undervisning blev forberedt individuelt, og i nogle perioder underviste jeg sågar en enkelt elev i alle fag. På den måde er relationsarbejde selve fundamentet på den skole, hvor jeg arbejdede, altså Basen. Alle mennesker lærer forskelligt, og alle de elever, vi havde forskellige udfordringer, da de kom, så man kan ikke sætte nogen fast formel på det arbejde, der skulle gøres, og derfor havde vi også en god ledelse, som gav os plads og mulighed for at tænke kreativt, selvfølgelig arbejde sammen, men også få nogle idéer individuelt. Og det har lært mig rigtig meget. Jeg underviste elever, som ikke passede ind i en almindelig skole, så udgangspunktet for både undervisning og behandling bestod i at opbygge en tryg og nærværende relation til den enkelte elev. Som nævnt findes der ikke en fast formel for det. Opgaven lykkedes kun med et individuelt medmenneskeligt blik for elevens styrker og svaghed. Dog vil jeg fremhæve 3 generelle ting, som jeg har lært på Basen. Det første er at tænde en motivation for eleven til at ville være i skole. Jeg har erfaret, at relationerne bedst opbygges ved, at eleverne lærte mig at kende, blive trygge ved mig, for derefter sammen at skabe det her trygge læringsrum, hvor der også var plads til smil og personlige historier. Med min alder og mine kompetencer fandt jeg denne opgave både naturlig og spændende. Dernæst lærte jeg, at i relationen skulle det være tydeligt, at jeg var en autoritet. Det var noget, min unge alder ikke nødvendigvis hjalp på. Jeg lærte balancen mellem at skabe en interessant relation, hvor man har lov at være sig selv, men samtidig indgå i en relation, som har til formål at formidle faglig viden, som ikke altid behøver at være rart eller hyggeligt. Slutligt lærte jeg at forblive tålmodig. Relationsarbejde tager tid og lykkes kun i det kontinuerlige faste arbejde. Hvis man skal være sammen hver dag, så skal det blive hverdagsagtigt. Og selvom jeg gerne vil gøre det så godt som muligt, så findes der ingen quick fixes, når man har med mennesker at gøre. Jeg har eksempelvis hjemmeundervist en elev på hans værelse i 2 år, før han kom over på skolen. Vi kom gradvist ud af værelset og ud af døren og hen og så skolen og hen og så opgangen og så videre. Jeg har også undervist en udadreagerende elev, som ikke kunne sidde stille i mere end 10 sekunder, da han startede. Selvom de 2 opgaver var vidt forskellige, så lykkedes de begge 2 ved at holde ud og holde ved og tro på det lange kontinuerlige arbejde, og selvom der er en dårlig dag, så møde op med et smil næste dag igen. Jeg brænder for at hjælpe unge mennesker med en diagnose, fordi jeg også selv har været et ungt menneske, der havde for meget krudt bag. Det har jeg lært at bruge positivt, så i dag er en far og historiker, som har en masse krudt at fyre med. Og jeg opdagede på det tidligere arbejde, at jeg er god til relationer. Jeg er god til at arbejde med mennesker, og det er derfor, jeg synes, det vil være et naturligt skridt for mig nu at gå i den retning. Jeg kan relatere til alle, der er diagnosticeret med HD rent personligt, og dertil har jeg erfaring med en masse andre forskellige problemstillinger for unge med særlige behov.
Men først og fremmest har jeg lært at kigge elever i øjnene, for sammen at løse de problemer, som er vigtigst for dem. Jeg håber at kunne fortælle nogle andre ting om mig selv, uddybe det her yderligere, så har jeg også et ønske om at høre mere om jobbet som klassementor. Tak for nu.